Velkommen til e-læringskurset Parabordtennis. Formålet med kurset er at give en smagsprøve samt en større indsigt og viden om parabordtennis, så du er klædt bedre på, hvis du får en spiller med et handicap i din klub. Undervejs vil du høre lidt om de forskellige handicaps, klasser og klassificering, men også forskellene på para- og raksporten, samt hvilke træningsmæssige overvejelser man bør have, når man står med en spiller med et handicap. Der er taget udgangspunkt i hæftet Træning i parabordtennis, som i sin tid blev lavet som et tillæg til Bordtennis Danmarks BAT. Undervejs skal du holde dig for øje, at parabordtennis er bordtennis for spillere med et handicap og altså ikke en anden sportsgren. Forsøg samtidig at tænke på, at alle spillere godt ved, at de har et handicap, så du bør i din trænergæring ikke være berøringsangst, snarere tværtimod. Dit link, som vi henviser til i præsentationen, kan ses i tekstfeltet afslutningsvis. God fornøjelse. Programmet for dette kursus vil bestå af 7 dele. Først skal vi se på en introduktion til parabordtennis, hvor vi kommer omkring Parasport Danmark som specialforbund, et stort ungdomsarbejde kaldet Team Rising Stars, samt hvordan parabordstennis er struktureret internationalt. Dernæst skal vi gennemgå, hvordan Parasport Danmark som specialforbund og parabordtennis som idræt kan hjælpe jer, når eller hvis I får en paraspiller i jeres klub. Og til sidst skal vi se på, hvordan I som trænere kan hjælpe os med at få udbredt parabordtennis. Undervejs er der flere videoer, der forhåbentlig er med til at synliggøre, hvor højt niveauet er, samt give et overblik over de forskellige klasser, man kan konkurrere i. Parabordtennis i Danmark. I Danmark ligger parabordtennis i Parasport Danmark som en af 33 idrætter, og der arbejdes med spillere på landshold, talenthold og ungdomshold. Der er spillere tilknyttet fra hele landet, og det er administrativt forankret i den sportslige afdeling med en sportschef og en elitekonsulent, der har ansvaret for ansættelse af trænere til de forskellige grupper. Parabordtennis er en af 7 idrætter, som indgår i samarbejdet med Team Danmark på helt samme betingelser, som tilfældet er det i Bordtennis Danmark. Team Danmark-samarbejdet medfører på linje med andre specialforbund, at der kan opretholdes en professionel satsning omkring de idrætter og discipliner, der vinder eller har potentiale for at vinde medaljer til Danmark. Landsholdet har igennem en lang årrække skabt store internationale resultater ved de paralympiske lege, verdens- og europamesterskaberne, og den største stjerne Peter Rosenmeier er WM og PL-vinder. Bordtennis Danmark samarbejde. Parasport Danmark og Bordtennis Danmark har i mange år haft et godt og med et uformelt samarbejde. I 2019 blev samarbejdet formaliseret, og det betyder blandt andet, at begge forbund arbejder sammen på pigesiden, og at de bedste spillere deler træningshal i Idrættens Hus i Brøndby. Landshold, paralandshold og Rising Stars træner ofte samtidig, og det skaber en dynamik og noget energi, der kommer alle til gavn. Internationalt. Internationalt ligner parabordtennis til forveksling raskbordtennis. Der er et utal af internationale turneringer rundt om i verden, og der afholdes mesterskaber og paralympiske kvalifikationsturneringer. Spillerne samler point til en officiel verdensrangliste, der administreres af det internationale bordtennisforbund ITTF. Der er stor forskel på de forskellige handicaps. Og for at gøre konkurrencen så retfærdig som muligt, så skal alle spillere, inden de spiller deres første internationale kamp, igennem en klassifikation. Klassifikation kan man læse mere om i hæftet Træning af parabordtennis. Men her vil vi blot nævne, at der findes 11 klasser, hvoraf den ene er for spillere med en IQ på højst 75, altså de udviklingshæmmede. Klasse 11.
Klasse 1-5 er for spillere i kørestol, og klasse 6-10 er for stående spillere. Direkte rekruttering. Team Rising Stars er parabordtennisets ungdomshold, og formålet er at give børn med fysisk handicap så gode muligheder som overhovedet muligt for at blive dygtig til bordtennis. Børn med et handicap vil også gerne være gode til en idræt, og træningerne foregår som enhver anden ungdomstræning, hvor der kun bliver taget højde for de enkeltes handicapsbegrænsninger. Rekruttering af spillerne sker dels via diverse børneterapier, men et større og bedre samarbejde med klubberne har medført, at flere er kommet til den vej fra. Ugentlig træning. Konceptet drejer sig om en ugentlig træning, hvor det bordtennismæssigt handler om teknik og kinatræning. Anden fase i konceptet er at få spillerne op i niveau, så de naturligt kan indgå på et begynderhold i den lokale klub. Ved kinatræning opnår man hurtigt mange gentagelser, og i takt med at gruppen er vokset, er trænerbemandingen ligeså. I 2018 var der én træner til tre børn, og medio 2020 var der 13 børn og 4 trænere. Alle børn er tilknyttet den lokale klub, og flere af dem har allerede været involveret i holdturneringer eller stævner. Den næste Rosenmeier. Rising Stars er et rekrutterings- og fastholdelsesprojekt. For uden bredde er der ingen elite. Udviklingen hos de spillere, som har været med i projektet fra start af, er dog ret imponerende. Og præcis som det er tilfældet på almensiden, så er det ikke til at vide, hvem der har lysten, energien og evnerne til at fortsætte med at udvikle sig og på sigt blive landsholdsspiller. Vi har brug for din hjælp. Rising Stars er kommet for at blive. Parabordtennis er en så stor og velfungerende maskine, at der altid er plads til at få flere spillere ind, der kan udvikles på. Og det er her, vi har brug for din hjælp. Alle trænere og ledere i og omkring parabordtennis er med til at hjælpe dig som træner og jer som klub. Vi skal bare have jer til at kontakte os. Udgangspunktet er, at bordtennis er bordtennis. Uanset om du sidder i kørestol, mangler en arm eller ikke er så høj, så er bord, net og bold det samme. Som træner skal man derfor starte med at undersøge, hvilket handicap den enkelte spiller har. Hvilket handicap? Nogle handicaps er meget små, andre er store. De små handicaps betyder i træningsøjemed næsten ingenting, mens andre handicaps gør en stor forskel. Som træner skal man vurdere, hvilke bevægelser og slagteknikker som er mulige, samt hvad som er relevant for den enkelte spiller. Protese. Proteser kan blive bragt i spil, både til bevægelse, men også til battet. Udviklingen på proteseområdet går meget stærkt, og hvis man har en spiller med eller et behov for en protese, så kontakt Parasport Danmark for vejledning. Materialevalg. Jo langsommere man er bevægelsesmæssigt, jo langsommere materiale skal man anvende som hovedregel. Det siger lidt sig selv. For et hurtigt bat til en spiller, der grundet sit handicap ikke bevæger sig ret hurtigt, vil kun skabe problemer. Jo længere ned i klasserne man kommer, jo flere knubber og antispind findes der. Hvis man får en ny, ung parespiller ind i klubberne med hæmmet bevægelse, så kan man med fordel starte med at give ham eller hende et bat med en anderledes belægning. På den måde bliver det mere naturligt fra start. Samme sport, forskellige teknikker. Som træner er det bare at kaste sig ud i det. Man ser ganske hurtigt, hvad den enkelte spiller kan og ikke kan. Og øvelsen går på at finde ud af de bedst mulige løsninger ud fra den enkeltes fysik. Som træner er det her, at det bliver rigtig interessant. For i almen regi er det langt hen ad vejen fastlagt, hvordan man skal stå med benene, når man lupper en forhånd, og hvordan man bør holde på battet.
Men hvis man nu ikke har begge ben eller fem fingre, hvad så? Sådan kan vi hjælpe dig som træner og klub. Økonomi. Parasport Danmark samarbejder med kommuner, handicaporganisationer og fonde, der alle primært handler om at skabe tiltag for folk med handicap, der blandt andet kan hjælpe dem i gang med idrætslivet. Et eksempel er Elsassfonden, som hjælper og støtter folk med cerebral parese, altså spastik. På samme måde får Parasport Danmark fondsmidler til f.eks. rekruttering og fastholdelse, og det giver almenklubberne økonomisk mulighed for blandt andet at tilknytte en ekstra træner til at få inkluderet en paraspiller på et hold i klubben. Der er med andre ord masser af muligheder for økonomisk støtte både til træner og klub, og det er værd at tænke på, når man får en paraspiller ind i klubben. Sparring. Parabordtennis har, udover en lands- og assisterende landstræner, tilknyttet trænere rundt om i hele landet. Vi er interesseret i, at alle potentielle paraspillere får en så god oplevelse med bordtennis, at de bliver ved med at spille og udvikle sig til glæde for spillere, klub og forbund. Hvis man som træner aldrig har trænet en paraspiller, så kan der alt efter handicappets størrelse være forskellige overvejelser, og det vil vi gerne hjælpe med. Man skal som træner huske på, at parabordtennis og bordtennis er en og samme sport. Forskellen ligger i de begrænsninger, et handicap giver, men det giver tilsvarende en rigtig spændende trænerudfordring. Uddannelse. Uddannelse inden for parabordtennis handler først og fremmest om at kaste sig ud i det. Nogle handicaps ligner hinanden, men andre er grundlæggende forskellige. I dette tilfælde handler det om, at øvelse gør mester, og Parasport Danmark står klar på sidelinjen, hvis man ønsker hjælp og inspiration undervejs. Sådan kan du hjælpe os. Information, kontakt. Før vi kan hjælpe dig som træner eller jer som klub, så skal vi have besked om, at I har en paraspiller i klubben. I forlængelse af Rising Star-projektet, landsholdets resultater og den større mediedækning af paraidrætten, er parabordtennis vokset støt og roligt de seneste år. Vi får flere henvendelser nu end tidligere, men vi er overbevist om, at der findes masser af børn, unge og voksne rundt i klubberne, som vi ikke kender til. Det skyldes enten manglende viden om, hvor man henvender sig, eller også så skyldes det, at man er i tvivl om, hvorvidt den enkelte spiller passer ind, eller om handicappet er tilstrækkeligt. I begge tilfælde kan man altid kontakte Parasport Danmark. Observant. De seneste år har vi været så heldige at få spillere tilknyttet, som har været i en bordtennisklub i længere tid. Og alle gange har trænerens svar været, at de ikke har lagt mærke til, at spilleren havde et handicap. Hvis man har svært ved at spørge en spiller angående et eventuelt handicap, så kan man enten spørge forældrene eller kontakte Parasport Danmark. Parasport Danmark kan tilbyde spillere med et handicap en masse menneskelige og økonomiske ressourcer, og udover at gavne spilleren, så gavner det også jeres klub. Åben, se mulighederne. Hvis man som træner står med en paratlet, så gælder det om at se muligheder frem for begrænsninger. Et loop kan laves på flere måder. En batfatning kan have forskellige varianter. Og benarbejde behøves ikke at være hurtigt for at være effektivt. Rising Stars-projektet har vist, at børn og forældre sætter pris på, at de bliver presset på samme måde som storebror, uden et fysisk handicap. Udvikling på trænerfronten. I parabordtennis stræber vi hele tiden efter at udvikle os, også på trænerfronten. Erfaringen er, at når først man som træner oplever fascinationen ved at arbejde med en spiller, der ikke har de samme fysiske forudsætninger som de fleste andre, så bliver det for alvor interessant. Hvis man er interesseret i at være en del af eller omkring setupet i parabordtennis,
så er man velkommen til at tage kontakt til landstræner eller elitekonsulent. Opsummering. Spillet er det samme. Bordtennis er nu engang bordtennis, uanset om du har CP eller mangler en arm. Som træner skal man ikke være bange for at gøre noget forkert, så længe man italesætter det enkelte handicap og bruger sin bordtennisviden til at udvikle grundteknikkerne ud fra spillerens fysiske formåen. Der er masser af hjælp at hente. Parasport Danmark har nogle kontakter, kompetencer og økonomiske muligheder, som danske bordtennisklubber ikke har. Parasport Danmark er interesseret i alle paraspillere, uanset niveau og alder. Vi er derfor interesseret i at vide, hvilke spillere, som spiller i hvilke klubber. Så kontakt derfor Parasport Danmark, når du har en paraspiller i din klub. Er du som træner interesseret i inspiration, trænerbesøg eller generel sparring, så er det bare at kontakte Parasport Danmark. I videoklippet ser vi 9-årige Freja, som er parabordtennis Danmarks første spiller i ungdomssatsningen Team Rising Stars. Freja deltog med sine forældre til en rekrutteringsarrangement i København, og sidenhen er udviklingen bare gået hurtigt. Klippet er en sammenklipning af videoer, som der er blevet filmet fra hver eneste træning det første år. Hvis du ønsker yderligere inspiration og information omkring parabordtennis, kan du trykke på de link, der er på denne side. Har du brug for kontakt til en medarbejder, kan du altid kontakte Christoffer Petersen, som er landstræner i parabordtennis, Peter Rosenmeier, som er landsholdsspiller, eller elitekonsulent Jonas Schmidt Christensen. Deres kontaktinformationer kan du se på denne side eller på hjemmesiden parasportdanmark.dk.